almost started our. Hi guys. Hi guys. Og vi er på tur med vores klasse. Please. You know where you are. You know where you are. So collapse and falling. Out tonight and morning. Og så prøv at se det her view. Vi skal være her en time på den her båd. Og følg vores kanal meget. Så guys, så lavede vi lige en lip sync. Lærer op deres, fordi vi stod op, mens vi gik ned med og hun sagde, sæt dig ned. Det var så pinligt. Look at that, guys. Så ser man også den der beautiful girl lige der. Det er sådan. Det er sådan. Vi skal nok blive sådan. Is the Danish Architecture Center. Some people say that it's meant to resemble Lego bricks. Lego is of course opbevaret kød til flådens folk, man skulle så opbevare en del. Hver eneste sømand fik nemlig 10 liter øl hver. Jeg gav alt mit mad til nogle duer. Det var så lidt synd. Nå, det er Nationalmuseet. Wow. Se, der er Nationalmuseet, børn. Det er vores stammuseum. Stålbroen her er meget smal. Forbi siddende og hold hænder og arme inden for broen. Der var kanskje holderne inden for broen. Jeg husker, at vi har gået her så mange gange, piger. Ja. Yes, Da vi skulle hen til Nationalmuseet. Yes, sir. Så er det gammel. Ma'am, ikke sir. Så er det gammel strand. Metrostation. Elvis det er om 8 minutter. Nej, det er om 8 minutter, fordi det er kl. 11. If you look closely, you can see that parts of the facade and some of the lights kommer et par måneder fra at blive 400 år gamle. Og så er der 2 brugere i Nyhavn også. Det er søde Millemus. Kan I sådan tage jeres ryg sammen? Nej, Nej, bare hold det. Så skal du stå sådan der hele tiden. Det er sødt. Du er meget sød, Katja. The bridge you can see in front of us is called the Inner Harbor Bridge, but locals know it as the Kissing Bridge because of the way its two halves meet. Nu er vi snart færdige med boattrippen, fordi nu er vi tilbage til det, hvor vi var før. once again entering. Er vi færdige med vores boat? Pretty cool. Tak Klap, venner. for jeres opmærksomhed. Vi startede klap. Guys, nok så guys, så vi er på double jeans. Følg lige hendes account, guys. Ja. Sig på min account. Nej, men hun har en account på TikTok, men hun har den ikke endnu. Hun får den i december. Vent til december, guys. Men følg. Vi er i Frankrig, venner. Guys, vi er gået hele vejen over til Frankrig. Så nu er vi på vej til McDonald's, men vi køber ikke noget. Eller det gør jeg ikke. Gør du, Rosa? Vi er sammen med Rosa igen, venner. Vi er sammen med Rosa igen. Yay! Men, skal du have noget fra McDonald's? Ja. Hvad skal du have? En burger. Jeg har ikke mad med, det er derfor. Ej, det? Okay, jeg forstår det. Nu er det trio is back, guys. Ja. Så skal vi have frokost, guys. Husk på, jeg har spist. Jeg spiser frokost. Jeg spiser det bare på. Jeg spiser det hele. Ikke det hele. Det er jeg sagde, jeg spiser noget. Jamen, stadig. Du skulle også. Ja, det var min mad. Det var min mad. Okay. Når vi bliver stadig tilbage, kan spise. Ja. Uden de får noget. Og stadig uden de får noget. World Cup, everybody jump. We celebrate once more. World Cup, everybody jump. World Cup, everybody jump. Nah, shut up. Nah, shut up. Nah, shut up. Nah, shut up. Shut up. Gonna stop me, you? Nah, shut up. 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 Who gonna stop me? Who gonna? Ja, det er virkelig en æresang. Hold kæft. Hold kæft. Do it in Danish. Too easy. Hej, hvem skal stoppe mig hej? Hvem skal stoppe mig hvem? Hvem skal stoppe mig dig? Nah, hold kæft. Nah, hold kæft. Nah, hold kæft. Nah, hold kæft. Hello guys, så spiser vi lige vores frokost, og så vi bliver right back. Så guys, så er vi på vej til at shoppe. Guys, der er Stitch. Stitch er der! Stitch!
Så guys, så går vi ind i BR. Den er lukket. I love dumplings. Oh my god, den her er ordentligt sjov, ærligt. Der er nogen fra skolen, Løb, løb, løb. Er det ikke et legested? Nej, der er ikke nogen rejse. Men det ligger tørre på. Der er ild i det der. Der er ild i det. Det er ikke rigtig ild, altså. Nej, du får ikke varme. I'm coming home. Hvorfor siger I ad? Fordi der er plads. Det er bare, man gør det, der man kan legit mærke det hele tiden. Stop, Katja. Ej, Katja. Der er dumplings. Nej, prøv at se, der er dumplings. Piger, der er dumplings. Der er dumplings. Oh my god. Der kommer noget. Det er altså lidt sødt, Rosa. Jeg købte nogle dumplings. Ja, det er nu unboxing. Ej, okay. Ej, undskyld. Kelsey, har du lavet nogle dumplings? Jeg har nogle lignende. Den åbner. Vent, ikke vend ind på mig. Det gør det samt, og vi har lukket øjnene. Ja, og så skal vi skrive. Men I må ikke sige, hvad det er. I skal lade være med at sige noget. Jeg tror, Kelsey får en lille. Ja, vent, jeg vil lige se, hvad jeg får. Jeg tror, jeg får den der. Jeg tror, jeg får en turkis, Okay, hvilken men jeg vil håber ikke jeg gerne. Jeg håber, jeg får... Hvilken Jeg håber, jeg får alle andre end lilla og grønne. Og så selvfølgelig den. Jeg er bare glad for, hvad end jeg får. Jeg vil bare ikke helt have den lille af. Det er let, du får en turkis. Jeg tror, jeg får en turkis. Men jeg ønsker for at have den der... Men man kan næsten ikke se det. Kan vi lukke øjnene, okay? Luk øjnene. 3, 2, 1. Du fik den lille, jeg vidste. Ej, det der er synd. Ej, det der er synd. Du fik den. What? Den Jeg må lige prøve. Må jeg også prøve? Vent. Må jeg prøve den der? Ej, den er også på en måde lidt lille. Den ligner den rigtige. Altså, Jo, men det er den legendary dog. Ej, der er sådan nogle luft, der står ud af Ja, det var legit den eneste, jeg gad have. Jeg gættede. Jeg sagde, jeg tror, du får en lille. Sådan, Det var legit den eneste, jeg sagde, jeg ikke gad have. I det mindste har du. Ej. Okay, giv den også lige til Rosa. Jeg har ikke haft den så. Du har... Mille havde den overhovedet ikke gang til følger. Jeg sværger den på det. Ej, igen. Så har I... Du har jo den der glitter anden. Det kommer til at være... Rosa, det der, den må man ikke. Ikke lade med bold, Rosa. Don't play with balls. Det gør du allerede for mig. Det er jo ikke gun Pop Mart. Det her er de eneste ting, jeg kan lide Pop Mart. Fordi det er så cute. Det her, det er de der crunchies, nogle hvor man kan bide, og så det er sådan noget crunch. Men hvad hedder det nu? Mille og Alma, de sætter det her is, you know? Vil du gøre det is? Jeg ved ikke, hvad jeg vil have. Eller, men det koster så meget, de der. Jeg køber den her. Okay, jeg betaler lige, og så kommer vi right back. Ej, undskyld. Look at that. Au, for... Det der gjorde virkelig varmt, det der. Nu de er lige gået ind for at spørge, hvordan man åbner, for det er ikke, hvad man gør. Jeg er lidt for lidt sødt. Okay, så smag den. Nej, jeg venter sgu. Okay. Jeg vil gerne lige se her. Den her kalorier. Send det også lige til mig. Okay, 3, 2, 1. Det kan jeg. Er det koldt? Ad for helvede. Undskyld mig, men ad. Kan du lide det? Det er bare... Må jeg så smage? Det er et eller andet jordbærchokolade med jordbær... hvad hedder det? Jordbæris. Det der vil være ordentligt godt. Ej, jeg fucking... Men det er ordentligt lækkert. Vi skal prøve at finde det her kultår, og vi aner ikke, hvor det er henne, guys. Og vi skal være der om 12 minutter. Ja. Og vi spiser Okay. Spiser lige det her. Så. Ring til... Altså... Men vent nu. Oh my god, look at this. Det skal lige billede. Okay guys. Jeg vil godt have været mango, men den var ødelagt. Guys. Test. Hej. Hej. Ja. Jamen, vi kan bare spørge hende, hvis der er. Vi kan bare spørge, hvor det er henne, og så kan de finde os vej. Kan de også spørge den? Hej. Kæmper. Må jeg... Jeg spiser den her lige, venner.
Guys, vi er på vej hjem. Er det den der bygning? Eller ikke hjem, vi er på vej over til vores klasse. Jeg er lidt late. Fordi at jeg skulle på toilet, og vi var lidt langt væk. Ja, jeg skal bare noget drikke. Vi går ind, nu er vi inde i normal. I'm thinking. Hvad vil du have? Du drowler. Mountain Dew? Nej, du drowler. Nå. Du drowler. Juice. Drowler. Oh my god. Så vi er lige på vej hjem. Fed græs. Vi er på vej hjem. Det er lidt drenge lidt over. So, yes. Bye guys. Bye.